Nå, hvad så, lille kvindemenneske? Nu kommer jeg og tager dig. Ej, vil du godt lade være? Jeg er kun en lille dame. Dumme pige, tralalalala. Nu skal du bare se her. Se, nu kommer Jerne Henrik. Jeg kommer og redder dig. Der er din bølle. Kan du så lade hende være? Hvad siger du til mig, din lille splejs? Jeg leger jo bare med hende. Nej, du skal bare lade hende være, bølle. Ja, og gå hjem, hvor du kommer fra. Det er ikke dit kvarter. Rolig nu, lille ven. Skal du ikke hjem til lille mor? Nej, gå hjem med dig, bølle. Du ved godt, hvad der sker. Okay? Ja, okay, Jerne Henrik. Jeg får hende næste gang. Hej Ida. Er du okay? Gudskelov, Jerne Henrik. Jeg har det meget bedre, når du er her. Jeg tænkte på, vil du med ud og gå en tur? Ja, det vil jeg da forfærdeligt gerne. Du er min helt, ved du nok. Okay, kom, så går vi. Næste gang, så får jeg hende. Og hvis det ikke var for ham, Usle Jerne Henrik. Ja, jeg skal give ham.